Hvad har vi her? Hvad er det for en problemstilling? Vi snakker omkring ældre og handicappede, og så service on demand. Effektivisere kontakten mellem hjælper og den hjulpende. Så det er os, du faktisk ser her? Ja, vi er en tandkasse. Ja, vi er en tandkasse. Okay, ja. Vi er en sandkasse simpelthen. Ja, en rodet tandkasse. Ja. Som vi skal have styr på, måske. Det er pointen om, at alle de her problemstillinger, de står rundt omkring det her. Det er alt det, vi har arbejdet med. Ja. Og sandkassen, det kan man ligesom gøre, hvad man vil med. Ja, det er vores værktøjer. Opdager noget, og så er der måske alligevel nogle forhindringer, fordi du kan godt se, han siger jo, der er noget her, men piraten vil også gerne have det, der er her. Så der er lidt noget kambolage. Hvad gør de så? Det burde de ikke være fælles om det i stedet for? Jo, lige præcis, men der er et eller andet, der er noget her. Der er lidt kommunikationsfejl her. Ja, og der mangler ligesom balancen i det her, fordi anden den er gået væk. Så der mangler en del af den der. Han forsøger at erobre gården. Jamen, det er noget med... Så det kunne lige så vel være kommunen, der prøver på at flytte sig ind mod den enkelte person. De vil gerne effektivisere, men de er blinde over for brugerne. Ja. Som bor på en tolængende gård. Ja, han bor på gården, selvfølgelig. Alternativt, du kan også sige det. Brugerne vil bare se som normalt, han vil ikke lave sig om. Ja. I kan også, jo egentlig generelt bare alle. I kan også se det på den punkt, at det er egentlig brugeren det her, men han løber sådan hovedet mod muren. Præcis, altså der er mange... Og det er derfor, han har brug for at få lidt Derfor det er kernen. guide. Hvis vi kigger, hvis vi kigger ovenfra hele vejen, hvad får vi så egentlig ud af at kigge på hele det her, alt det her interaktion i det hele? Kaos. Ja. Ja, der er ikke nogen pæne perlerækker. Nej, der mangler jo det system, som vi har brug for. Ja. Der er en lille retning herude, men den er jo helt ude i kanten, som om at den er næsten væk. Forsvinder ligesom bare i uvidsthed. Ja. Vi har en masse forskellige problemstillinger. Altså, du ved, den er der, fordi du har fået fortalt den, er der, ellers så ikke kunne se den. Nej, Jamen, det er kun... det synes jeg er godt opsummeret. Eller ja.